når der står alle mørkhårde, så mener jeg mørkhårde. Så mener jeg ikke dem, der engang var mørkhårde. Du bliver sættende. Og forresten, det gælder rigtig, rigtig mange af jer. Hold da, du er gået helt ud i toppen, Liska. Gamle måne. Ja, det er lige før, vi har hele mælkevejen sættende. Jeg skal altså lige høre om noget herovre her. Jeg skal lige se, om du har fået samme sang som os andre. Ja, den er pænt meget en til en, kan jeg godt se der. Det var bare mere, da vi nåede ned til flere linjer, der stod du op. Og der skal jeg lige sige den her. Ja, det er, der står med alle højhælede sko. Og der vil jeg bare sige den her. Ja, og så langhælede den lille Eko Fest-sandal, du har taget på, ikke? At du lige kan snige dig ind i kategorien der. Bare lige så vi har fuldstændig styr på det. Man kan jo godt blive lidt forvirret. Det er mange informationer, man lige skal holde styr på. Den her sang, den repræsenterer kun, hvordan I ser ud nu. Ikke når jeg er lige hjemme. Vel, sådan. Hey, vi sender dem ned i tempo. For jeg kan mærke, at i forhold til det der med alle de blonde, der er rimelig mange moden blonde til stede i dag. Så jeg tror lige, vi sætter den lidt ned i tempo, så kan vi alle sammen være med. Godt. Jeg tror, vi sætter på igen. Helle, jeg bliver nede og holder øje med dem. Så op og stå, drenge! Fælles rejse. Husk, du er en mand. Du skal op og slå nu. Vi holder på. Så fik jeg jo mig min egen kæreste, hun hedder Ragnhild Margrethe. Ja, hun ser lige sådan ud. Hun er kommet godt over julen, ikke? Det kan man godt sige. Altså, jamen ved I hvad, da jeg lærte at kende hende, ikke? Der havde hun en ganske almindelig bagdel. Nu har hun en verdensdel. Det er rigtigt. Dengang der havde hun vinterdeller, nu har hun forårsruller. skal jeg lige fortælle jer, hvordan I mødte hende i går? Fordi det er faktisk en ret sjov historie. Fordi det var dengang, jeg var musiker i går. Der satte jeg altid at spille nede ved brusen, nede på mit hammondorgel, lige foran hver lørdag formiddag. Så en dag, jeg satte og spille ting, så kom Ragnhild Margrethe gående lige forbi mig i går. Så gik hun lige forbi, så stoppede hun lige op. Så kiggede hun lige ind på mine egne øjne i går. Så sagde hun, sig mig en gang, du der musiker. Tror du på kærlighed ved første blik? Ellers skal jeg lige gå forbi igen. Men det er så svært at få det sagt. Der skulle jeg så med alle sanserne var. Jeg pressede ned. Vi kan ikke sige Tommy Seber. Uden at vi selvfølgelig også siger disco, tango. Prøv at se Martins hofter nu. Han er en stjerne på et dansegulv. Vil I have mere? Ja tak. Okay. Snart John Travolta i en rock and roll. Seriøst, vil I have endnu mere? Ja tak. For diskoteket tager en fejl, og der kan du se. Og kan du se. Du står i køb og støber videre, der kan man gøre sit aftræ. Om dagen lever et hundeliv. Men så når mørket falder på.
Så startede vi simpelthen med dem, bare for at få dem brugt. Ja. Så tak skal I have. Ved I hvad? Vi skal da have et ekstra nummer. Ja, det skal vi. Og hernede, der sidder der en ung mand. En ung mand, som simpelthen har fulgt os i tykt og tyndt. Og ved I hvad? Han har fødselsdag i morgen. Ja. Alexander Jambrer. Ja. Det er din fødselsdag i morgen. Og ved du hvad, Alexander, der er ikke nogen bedre fødselsdagssang, end den, der er skrevet helt personligt til dig. Det var så fint, at jeg blev luftet allerede i Grand Prix tilbage i start 80'erne. Han havde allerede tænkt på dig der, Tommy Seebach, det er fantastisk. Så den skal vi selvfølgelig have. Så her der kommer et ekstra nummer, og det dedikerer vi til dig, dejlig ven. Og vi springer som sagt tilbage til start 80'erne. Og jeg er sikker på, at I kan kende rytmen. Og så lyder det lige nøjagtigt sådan her. Hip hurra, det er min fødselsdag. Det er i dag den dag, jeg kom frem og sagde. Jeg kommer langvejs fra, sig nu pænt goddag til mig. Og vi har lavet koreografi til, når den ser sådan her ud. Sådan en dag, så nu den i dag. Det skulle man bare have mange flere af. Jeg stemmer for, og ja, den er sikker at være med dig. Og ved hvad, vi tænker selvfølgelig, hvis der er noget, han ønsker sig. Vi kender ham igennem mange år, så ved vi lige nøjagtigt, hvad det er. Som endelig, så er det da en fødselsdagsknald. Så derfor hold på hat og briller, på trommehinder og raskel i banken, mine damer og herrer. Her der sidder han. Stort tillykke med fødselsdagen i morgen til Alexander! Det bedste til sidst, for herude bagved, der står han. Vil I godt give aftens allerstørste hånd til ham, der kommer ind her. Det er nemlig Leif!